Fordi badminton-VM, det er en stor begivenhed på dansk grund, som vi forhåbentlig lykkes med. Badminton-sporten er en stor idræt i Danmark, og dansk badminton har jo gennem mange, mange år formået at levere det ene flotte sportsresultat efter det andet. Så vi er jo en meget stærk badminton-nation, og derfor giver det rigtig, rigtig god mening at huse den allerstørste badminton-event på dansk grund, forhåbentlig i 2013 eller 2014. Og derudover så er eventen jo også en fantastisk platform til at folde VM ud, kan man sige, på en bredere måde og lave en lang række mere breddebetonede elementer. Der er jo planer om at lave noget badminton-festival, kan man sige, bundet op på VM i København. Så det giver jo også yderligere god mening. Hvordan synes du, præsentationen gik? Jamen, den gik rigtig godt. Der var stor ros fra Council på vores præsentation, som de sagde var meget professionel. Nogle gange er det selvfølgelig nogle høflighedsudtalelser, de kommer med, men der er ingen tvivl om, at det gik rigtig godt. Det var en professionel præsentation, vi havde lavet, men vi har også forberedt os rigtig godt og brugt mange ressourcer på det gennem snart 2 år. Så vi kan kun være tilfredse med, at det gik, som det gik. Tak.